Det er palmesøndag. I dag tager vi hul på påskeugen. Et drama på liv og død i fire akter. En mand på æsel. En mand for bordenden af et påskemåltid, hvor han gør sig selv til brød og vin. En mand på et kors. Og en mand, der sprænger vores tids- og livsopfattelse og opstår fra de døde. Fire påskedag. Fire billeder af Guds egen søn. Fire gudsbilleder, der i al deres forskellighed hænger sammen og udgør en helhed. Hvem er Gud? Hvordan er Gud? Hvordan viser Gud sit sande ansigt? Palmesøndag, skærtorsdag, langfredag og påskedag er på en måde Guds eget svar på vores evige spørgsmål. Ikke et svar, men fire svar. Ikke et billede, men fire billeder, der hænger sammen. Og alle må med, hvis vi skal nå ind til kernen i kristendommen. Palmesøndag, det er påskens ouverture. Den står som en indgangsportal, en intro, der anslår forskellige temaer. Og følelser, vi nu skal gennemleve sammen med disciplene, den kommende påskeuge. I må se med igen, skal torsdag, langfredag og påskedag, hvis I vil have hele billedet med. Men selvom palmesøndag i den forstand kun er et fragment, så rummer billedet af Jesu indtog i Jerusalem på æselryg alligevel brikker til det hele. Jesus på æselryg på vej op til Jerusalem med benene næsten helt nede ved jorden. Og så modtagelsen af den hujende folkeskare med viftende palmegrene og noget alternativ rød løber på den støvede landevej, dannet af de jublendes kapper. Og så er det, vi spørger. Er det en konge, der kommer til Jerusalem og modtager sig sit folk med jubel og applaus på et æsel? Eller er Jesus en nar, en klovn, en latterlig skikkelse, som ingen med den mindste smule intelligens i hovedet kan tage alvorligt? Er de her gode folk blevet totalt sindsforvirret, ramt af kollektiv vanvid? Eller er der en mening med galskaben? Ja, det er der. Der er en mening. Palmesøndag og Jesu indtog på æselryg, det er nemlig det modsatte af en magtdemonstration. Hvis det er noget, så er det en afmagtsdemonstration, der trækker direkte trådet hen mod langfredags kors. Ja, hver eneste påskedag dementeres og punkteres det heltebillede af Jesus, vi igen og igen forsøger at presse ned over hovedet på ham. Jesus nægter at leve op til vores menneskelige forventninger til ham. For Jesus er ikke, uanset hvad religionskritikere og ateister påstår, så er han altså ikke skabt efter vores hoved og vores ønsker, som vi forestiller os, at en Gud bør være og opføre sig. Var Jesus en menneskelig opfindelse, så havde han jo aldrig valgt et æsel, og slet ikke døden på et kors. Så ville han have været langt mere potent, og i hvert fald i stand til at holde sine modstandere stangen. Det er på sin vis det befriende, at i Jesu møde, der møder vi ikke Gud, som vi synes, han burde være. Nej, vi møder den almægtige Gud, himlens og jordens skaber, vores himmelske far. Ham møder vi i et menneske af kød og blod. Et menneske, der deler vores nederlag, deler vores sårbarhed, deler vores svaghed, deler vores elendighed. Her er ikke skyggen af en superhed.